Vi skal gå fra et tankesæt, hvor vi tænker brug og smid væk, til et tankesæt, hvor vi tænker, når vi ikke skal bruge produktet mere eller vandet mere, så er det ikke affald, så er det stadigvæk en ressource, som kan loopes tilbage i vores kredsløb. Så når vi har brugt vand i en produktionssammenhæng, og nu er det spildevand, så smider vi det ikke ud, så renser vi det, og så genanvender vi det. For vi har ikke affald, vi har kun ressourcer. Grundfos har en sustainability agenda, som går på at reducere mængden af vand med 50% frem mod 2025. Det område, som vi har valgt at sætte ind på her, det er det, der hedder CED. Et område, som overfladet behandler mange af vores emner, maler mange af vores komponenter. Vi bruger ca. 5.000 kubikmeter vand i det anlæg om året. Det er klart den proces her i Bjerringbro, som bruger mest vand. Vi har et trykstøberi her i Bjerringbro, hvor der er sådan, vi støber emner. Vi kommer ind i vores tatoveringsanlæg, CED-anlæg, som vi kalder det i hverdagen. Og der har vi medarbejdere, som hænger alle emnerne op på kroge. De kører ind i et stort anlæg, kommer ind og bliver døbet igennem x antal kar ind igennem processen. Kommer tilbage til medarbejderne, som tager den af de kroge igen, lægger dem i pallen og transporterer dem ud til de kunder eller til de andre områder af fabrikkerne, som skal bruge de her emner. Grundfos ligger lige midt i Bjerringbro. Så vi er jo med til at spare på den vandressource, der er. I stedet for, når vi skal have nyt vand til anlægget, så åbner vi ikke bare for vandhanen, men så bruger vi det vand, der har været igennem processen og blevet renset og kan gennemføres til det. Så det er et recirkulationssystem, som vi har her. Situationen omkring Bjerringbro-fabrikken er ikke, at der er et opland med vandstress. Men vi har valgt at lave vandgenanvendelsen på Bjerringbro-fabrikken alligevel, for at have et eksempel på, hvad man kan gøre, og at man kan gøre en forskel, selvom man er en lille eller mellemstor produktionsenhed. Tænk, hvis industrivirksomheder i verden næsten ikke forbrugte noget vand og slet ikke udledte spildevand. Tænk, hvis industrivirksomheder havde et lukket kredsløb på deres vand. Hvad det ville gøre ved lokalsamfund og natur i de lokale områder. Det kunne godt være min drøm. Og vi har teknologien til at gøre det, så vi skal bare se at komme i gang.